God aften og rigtig hjertelig velkommen til en ny omgang MLTV Sport her på Munkebo Lokal TV. Efter tre sejre på stribe, ja, så var Munkebo Boldklub Serie 1 hold på en vanskelig udebane mod Boldbro i fredags. Se hvordan det spandt af om et kort øjeblik. Efter fodbolden, ja, så er det tid til endnu en omgang af Munkebo Gymnastiksforeningens årlige opvisning fra Munkebohallen. Men vi starter som sagt med fodbold. Fredag aften kom Munkebo på en alvorlig prøve på Boldbro Stadion. Et af topholdene fra sidste sæson, Serie 1, ventede på nedrykkerne fra Fynserien. Boldbro, Munkebo, ja, den kamp ville ikke have lyttet spændende for mange år tilbage. Men i dag, hvor begge hold er repræsenteret i Serie 1, ja, så kunne det faktisk blive et yderst spændende opgør. Boldbro, de stiller med to virkelig farlige frontløbere. Det er Kevin Nielsen med nummer 11, og det er Carl Leffler med nummer 10. Og det er to farlige herrer, som Munkebo virkelig skal passe på. Her er det Boldbro i angreb i kampens start. Men altså, Munkebo har valgt at starte med Lars Hansborg på udskiftningsbænken. Lars Hansborg, som ellers har spillet godt de sidste par kampe, i stedet for at starte ind Brian Olsen. Rune Lamberg med et hjørnsparker fra Jakob Graves, men lige på målmand Kim Nielsen i Boldbro-målet. Munkebos målmand Michael Christiansen kaster eller sparker langt op ad banen på målspark, og her har vi Munkebos anfører Jes Mortensen, der falder uheldigt ned på siden. Han blev dog klar igen. Så skal vi se en chance til Boldbro. Boldbro har to svenskere på holdet. Det er faktisk nummer 12. Det er Peter Hersvik, og så er det den farlige målscorer med nummer 10, Carl Leffler. Og det er to svenskere, der studerer til fysioterapeut på. Her er Kevin Nielsen og Carl Leffler med kampens største chance. Den får vi lige i slow motion. De to studerer til fysioterapeut i Odense, og derfor så har de et par sæsoner tilbage i Boldbro. Endnu regner de med. Men altså et par farlige herrer, disse to Boldbro-angribere. Her ser vi, her skal Munkebo i hvert fald være glad for, at svenskeren ikke har indstillet kanonen rigtigt her. Der var der spillet 8 minutter. Og vi skulle se mere til Carl Leffler. Her kommer han igennem forbi René Olsen. Michael Jørgensen, det var som om, at i kampens start, der var faktisk ikke styr på Munkebo-forsvaret. Ja, hvis man skal være ærlig, så kom der nok aldrig rigtig styr på Munkebo-forsvaret. Her har de Brian Olsen i billedet, som har haft lidt svært i turneringskampene med at score mål. Har til gengæld gået godt i pokalkampen. Igen er det Carl Leffler. Munkebo, ja, de havde det mest af spillet. Sådan skulle det faktisk komme til at forme sig langt hen i kampen. Altså, vi er henne, hvor vi har spillet omkring 12 minutter. René Olsen sparker væk. Jakob Graves. Jakob Graves, en Munkebo-angriber, som virkelig virker tændt. Han virker som om, at han kan blive en af C1's helt store profiler. Han er stor, han er stærk, han er hovedstødstærk og dribler og sparker. Ja, faktisk det hele, det eneste, der mangler, det er teknikken og seriøsiteten. Hvis den kommer, ja, så kan han også nå langt. Her er det Michael Christiansen, Munkebos målmand. Så er vi hen omkring de 17 minutter. Det er Kevin Nielsen. Men Michael Christiansen klarer i den situation. Så skal de se en stor chance til Boldbro. Vi er hen omkring det 20. minut. Det er Carl Leffler, der kommer igennem. Undskyld, Carl Leffler kommer her. Så hætter han på den ene stolpe og sparker på den anden stolpe bagefter. Stillingen er stadig her, hvor der er spillet omkring 20 minutter. 0-0. Der var Munkebo meget, meget heldig. To kæmpe chancer i opstartsfasen til Boldbro. Men stillingen er så stadig 0-0. I stedet for det Brian Olsen i et kontraangreb. Så jeg får bolden ind over, men målmand Kim Nielsen tager fat i bolden. Og se her, hvor stor den chance reelt er. Carl Leffler
Først på den ene stolpe, og så sparker vi på den anden stolpe. Det er faktisk godt, René Olsen ikke kommer til at ramme den bold, så var den røget i mål. Og ærgelsen er fuldt forståelig. Og her bliver der så sparket væk. Men altså Munkebo toneangivende her i halvlejs i første halvleg. René Kolde i gennembrudsforsøg og får godt spillet ind over, men det er nummer 3, Sune Andersen, der hætter væk. Så i stedet for, ja, der er det Kevin Nielsen, som får forsøgt sig i den anden ende, men det blev der ikke noget ud af. Og Johnny Hansen, ja, han så lidt ængstlig ud i starten. Det kan hænge sammen med de mange boldbrugschancer. Langt indkast. Karl Leffler. Så er det Michael Andersen og Andresen, der hætter ved siden af bolden, og så skulle forsøge, men forbi opstanderen. Jakob Graves. Kan I se, hvordan han virkelig er farlig? Han kæmper og kæmper og kæmper, og så er der måske straffespark til Brian Olsen, men ikke dømt noget. Rune Lambert sparker Jørgen Spark. Og så er det Jakob Graves, der får bolden ind over stregen, men der er dømt for frispark på begået af Brian Olsen. Der kunne Munkebo have bakket sig foran 1-0. Jeg synes som end ikke, at Brian Olsen laver det helt store derinde. Vi nærmer os snart de 40 minutter. Og her er det Brian Olsen, som får dommerens gule kort. Afgang 10 minutter udenfor. Og så er det Jakob Graves, der får en henstilling. Nu skal han virkelig passe på, Jakob Graves. Bruger sin mund temmelig gevaldigt over for dommeren. Og hvis han får det gule kort, ja, så har vi et problem. Men det ser ikke sådan ud. Dommeren valgte ikke at gøre noget. Det gør han til gengæld i denne situation. Her er det boldbrugs nummer 9. Brian Jørgensen, der må udenfor til afkøling i 10 minutter. Så er det igen nummer 8. Henrik Thusen, der er på spil. Men godt reddet til hjørnespark af René Olsen. Og her fløjter dommeren så til halvleg. Situationen er altså den 0-0. Munkebo kunne have scoret et mål. De andre, ja, Karl Leffler fra Boldbro, ja, han skulle have scoret et par stykker. Med bare en lille bitte smule tur i den. Og det kunne Munkebo-spillerne så gå ind og fundere over i pausen. Og Munkebo, ja, de satte også fast på anden halvleg, ligesom de har gjort i første halvleg. De startede simpelthen med at sætte sig på spillet. Og det kunne tilskuerne fra Munkebo så hygge sig over. Kevin Nielsen satte anden halvleg i gang. På en lun fredag aften. Virkelig dejlig spillevejr. Michael Andresen, som er skadet en småskadet René Kolde på højre kanten. Jes Mortensen lang bold frem, men Michael Andresen når ikke den bold. Flemming Jørgensen, som lidt senere skal udskiftes. Han spillede ikke nogen stor kamp. Nok en af de kampe, han helst ikke vil huske. Men Jakob Graves, han fortsætter ufortrødent. Og så kommer målscoren fra sidste kamp, hvor han scorede til 1-0. På banen. Det var jo mod Stjernen i regnvejr. Og han virker virkelig utrolig tændt i øjeblikket, Lars Sandsborg. Virker meget skarp, og det som medspillerne de udtrykker det, ja, så er det faktisk ligegyldigt, hvad han rører ved. Så er der succes med i farvandet. Ja, det er boldtab, der hurtigt udvikler sig. René Olsen. Og vi er så i anden halvlegs start her.
54 minutter. Ja, det er Jakob Graves, der forsøger at komme frem, og så er der måske straffe. Kan vi være heldige at få et straffespark her? Nej, siger dommeren. Munkebo får ikke den store chance, men det kunne godt være, at der var straffespark. Prøv lige at se slow motion her. Ja, det er i hvert fald en forkert vinkel, men Boldbro, de slipper med skrækken, og det var nummer 4, Kasper Hansen, Boldbros anfører, der begik forseelsen, hvis der var en. Ja, det er Michael Andresen, der forsøger sig lige på målmand Kim Nielsen. Og så skifter Munkebo en småskadet Rune Lambert ud, og ind kommer René Kolde, som heller ikke er helt på toppen. René Kolde har rygproblemer i øjeblikket. Michael Jørgensen, Jakob Graves, og så er det lige før, at Munkebo kan score. Det er Jes Mortensen, der var tæt på at følge op, men stadigvæk stilling 0-0. 57 minutter, så er der spillet 58 minutter, og det er René Olsen, der kommer for sent med en tackling. 10 minutters afkøling til René Olsen. Munkebo er i undertal. Og det forsøgte Boldbro at udnytte. De lagde virkelig pres på Munkebo, og her har vi første chance. Det er Kasper Hansen, der er ved at score. Vi har ret bolden af ind i mål. Og igen. Boldbro bevarer presset. Det var virkelig en periode, hvor Boldbro gerne ville have scoret. Her er det Jes Mortensen, der redder kastanjerne ud af ilden. Brian Olsen. Vi runder timen her. Jes Mortensen. Jeg kan videre til Michael Carlsen, som med glimrende forsøg, men godt reddet af Kim Nielsen i Boldbro-målet. Men altså, som sagt, Munkebo i undertal, og Boldbro, de lagde et gigantisk pres. Skal vi lige se, det er Boldbro, der forsøger sig, det var nummer 7, Henrik Andersen. Men Jes Mortensen ligger skadet, og Boldbro sparker færre bolden ud af banen. Men Jes Mortensen blev dog klar igen. Er dog fået et gevaldigt skrub. Men så skal vi frem til det 68. minut. Jes Mortensen med et frispark. Boldbro får bolden væk i første omgang. Men så godt prætspil af Munkebo. Jes Mortensen, René Kolde, Brian Olsen. Og så er det frem til Jakob Graves, og han er lynende farlig, det ved vi. Og så kommer målmand Kim Nielsen ud, og afgang i 10 minutter til Kim Nielsen, det er der slet ingen tvivl om. Og i medgift, ja, der får Munkebo et straffespark. Så er det kun dommeren, der kan vurdere, hvor meget at Kim Nielsen skal have en udvisning på her. Men klokkeklart straffespark, og det bliver til 10 minutters udvisning. Ikke som nogen Munkebo-fans håbede på et rødt kort. Men Lars Hansborg, han er kold. Han gør det til 1-0 til Munkebo. Glemmerne scorer der, Lars Hansborg. Hans tredje scoring. Set. Så Munkebo er altså kommet godt i gang af ubesejret i de sidste tre kampe, de har spillet. Men her er det virkelig tæt på, at Boldbro, de har nogle chancer nu. Der var Kasper Hansen før, så er det Lars Hansborg i et kontraangreb. Michael Andresen. Jes Mortensen. Så er det Michael Carlsen, og så bolden ind til Brian Olsen, men han tøver alt for længe. Der er ikke succes, eller hvad skal man sige, optur i den i øjeblikket, for Brian Olsen, han venter alt for længe. Den skal angribes meget hårdere, og så skal den sparkes ind med det samme.
Kvarter før tid, Jakob Graves, der er ikke så meget pjat til gengæld. Han skyder på alt, og han vil bare den bold ind. Den mand, han udstråler vilje og kampgejst. Og det er ikke sjovt for modspillerne at spille over for sådan en gut. Se der, forsøger han til gengæld lidt overivrigt. Så, men munden, det var dog ikke helt sort for Boldbro endnu. Boldbro troede virkelig på chancen. Men Munkebo, de sad på spillet, og man sad lidt med en følelse af, at det var de to frontangriber, Carl Leffler og Kevin Nielsen, der skulle score, hvis det var, at Boldbro skulle have en chance, for det skulle være på kontraangreb. Og her sker det så. Carl Leffler. Stillingen er nu 1-1. Man kan vel egentlig sige, at efter chancerne, ja, så var det meget retfærdigt. Men efter spillets fordeling, så var det nok mere Munkebo, der skulle have ført. Men sådan er det ikke altid at gøre op. Der er ikke nogen, der kommer ud til ham. Michael Christiansen bliver lidt flagrende inde på målstregen. Og så er stillingen altså 1-1, der resterer 9 minutter. Så er der Jørgens Bakke igen til Boldbro. Se, der er det Michael Jørgensen, der kommer op. Og så er der vist forsøg på film her fra Peter Hendrik. Rune Lamberg med frispark ude for siden. Kommer bolden ind over en gang til. Så er der lidt Brian Olsen, og så får vi dribletur fra Brian Olsen. Men det kommer der ikke mere ud af. Til gengæld så modtager Michael Andreasen bolden og sender en lang bold frem. Michael Jørgensen forlænger, og Jakob Graves, han får bolden. Og så er han altså... Ja, han sparker bare til den, og stillingen er nu 2-1 til Munkebo. 90. minut. Jakob Graves 2-1 til Munkebo, så bør den være hjemme. Og Boldbro, ja, de troede faktisk stadig på det. Der var ikke andet at gøre end købe på i dommerens overtid. Se her, hvordan han lige får prikket bolden under Kim Nielsen. Et flot mål, et typisk Jakob Graves mål. Og så kaldte det bare om for Munkebo at holde Boldbro væk fra fadet. Kevin Nielsen får frispark. Eller Kenny Nielsen hedder han, undskyld. Ikke Kevin, som jeg har sagt hele tiden. Og så er linjevogteren noget utilfreds med Bobros anfører, Kasper Hansen. Og han fortæller dommeren det, og så er der afgang for Bobros nummer 4 og anfører, Kasper Hansen. Han kan ikke være med i den resterende overtid, og vi kører altså helt ude på overtiden. Carl Leffler. Og så er det Hendrik, der får fremtunget et frispark i aller sidste sekunder. Og det er Kevin Nielsen, der skal sparke. Så er spørgsmålet, hvad kan de gøre? Han scorer derfra, han må ikke skyde den ind derfra. Det er sikkert og vist, der er 6 mand i muren. De skal dække den ene side. Målmanden Michael Christiansen skal dække den side ved bare stolpe. Det gør han ikke. Og via stolpen og Michael Christiansen, ja, så hopper bolden ind i mål. Godt sparket af Kenny Nielsen. Men skidt målmandsspil, må man nok sige. Han tager lige et skridt højere. Og Jakob Graves, han er tæt på at ramme den. Men 2-2 uafgjort bliver kampen. Om man synes, det er retfærdigt, eller man ikke synes, det er retfærdigt, ja, det kan vist være hip som hap. Jeg tror, i tilfældet af Munkebo skal være glade for det ene point, de får her ved stillingen 2-2. Og så nøjes med det, de har på udebane her. Kampen ender altså 2-2 mellem Boldbro og Munkebo. Men lad os høre, hvad Jakob Graves havde at sige efter kampen. Jeg går lige at skifte. Der er simpelthen ingen, der har tid til at gå lige at skifte. Ja, 2-2. Hvis der er 10 linjer, ikke også? Det er ikke rigtig godt nok, for vi har presset i meget første halvleg og spiller en nogenlunde anden halvleg.
Men vi er lidt uheldige på nogle dødbold, men de har egentlig lige så mange chancer som os. Og alt i alt må man sige, at det var nogenlunde retfærdigt, at det blev 2-2. Hvad med din egen indsats i dag? Jeg synes egentlig, at jeg spiller en nogenlunde kamp, men har selvfølgelig et par chancer, jeg skal score på mere, hvis det skal være rigtig godt. Men jeg synes, jeg spiller en nogenlunde kamp. Det her resultat, hvor meget kan I bruge det til? Ja, det er svært at sige, det er tidligt på sæsonen, men vi kan altid bruge et point, og der er ikke noget, der er afgjort endnu, så vi må tage de point, vi kan få, og et point det er udmærket på udebane, hvis Bolbro bliver et af topholdene. Bolbro ser rimelig skarp ud op foran, men I dominerer kampen. Hvad er det, der gør, at den ender så tæt, som den gør? Det, der gør det, det er nok, at de scorer på deres bold, og det er meget vigtigt. Og vi får ikke rigtig scoret på de dødbold, men det er sådan set det, der gør, at de er farlige. De har to gode angriber, og de lægger meget stort pres på vores bagerste folk. Og de er ikke specielt gode, hverken bagved eller på midtbanen. Femte spillerunde i Serie 1 bød på følgende resultater. Bolbro Munkebo, altså som vi så, 2-2. Egebjerg mod Sub Ullerslev, 3-1, altså sejr til Munkebos næste modstander. Egebjerg over topholdet fra Sub Ullerslev. Nyborg mod Thurø, 0-3. Rudkøbing ØB, 2-2. Nørre Broby mod Ringe, uafgjort 1-1. Og Stjernen mod Fraugde, 5-2. Disse resultater har virkelig gjort spændingen intens i toppen, hvor vi har hele fem hold med 10 point. Det er Egebjerg, Ringe, Thurø, Sub Ullerslev, og derefter ja, så følger Munkebo. Men Munkebo har ligesom Ringe en kamp færre end de andre hold. Og helt nede i bunden, der er det Nyborg, Nørre Broby og Rudkøbing, der ligger isoleret sidst. Men som vi må se, så her for et par uger siden på MLTV Sport, jeg så vandt Munkebo den første runde i den såkaldte pokalturnering Dunkoppen, og den vandt de med 4-2 over Stjernen. Men i anden runde, ja, der mødte Munkebo Nørre Lyndse Søby i går, og den kamp endte med 3-2 sejre til Nørre Lyndse Søby. Og Lars Hansborg, ja, han scorede Munkebos første mål, og det var til udligning 1-1 i første halvleg, og i anden halvleg der fik Brian Olsen udlignet til 2-2. Og så måtte man ud i forlænget spilletid, hvor Nørre Lyndse Søby scorede en enkelt gang og afgjorde dermed kampen. Og så havde Johnny Hansen i fravær af flere spillere, så havde han faktisk givet comeback til den legendariske Søren Carlsen, som fik comeback på førsteholdet efter mange års fravær. Tillykke med det. Men Munkebo er altså ude af Dunkoppen efter anden runde. Og Munkebo Boldklub spiller altså deres næste kamp i Serie 1 på torsdag den 10. i 5. kl. 19.00, det vil sige i morgen, mod Egebjerg på Munkebo Stadion. Og så er vi klar med et nyt indslag i rækken af afsnit fra Munkebo Gymnastikforenings årsopvisning 2001. Yeah.
var alt fra MLTV Sport i aften. Men husk, Munkebo Lokal TV vender tilbage tirsdag, hvor vi genudsender denne udsendelse kl. 19.30. 20.45 aktualitetsudsendelsen på igen. Onsdag er det så tid til en ny omgang MLTV Sport, og det sker som sædvanligt kl. 19.30 her på kanalen. Indholdet for programmet kan I se på vores sider på Infokanalen. Tak for i aften.